Hej alle sammen, som ser den her video. Mit navn er Hamun, og i dag så vil jeg gerne lave en videorespons til en person, som hedder Mathias Tesfaye. Undskyld, hvis jeg har udtalt det forkert. Men han har lavet en Facebook-status, som I kan se link ned i beskrivelsen for. Og det er et eksperiment, som handler omkring at gå på videregående uddannelse, og at bryde den sociale arv, og omkring ens forældre er faglærte og ufaglærte. Og det ser vist ud til, den her den er også lavet i samarbejde med Sofie Carsten Nielsen, som er uddannelsesminister for Radikale Venstre, og hun, det ser vist ud til, hun kommer også til at, ligesom at se den her video, eller se de kommentarer, man laver i hvert fald. Men I kan tjekke linket ned i beskrivelsen for mere. Så ja, en hurtig baggrund omkring mig selv, inden jeg starter med at svare på spørgsmålene her. Jeg er 22 år gammel, går på Aalborg Universitet, født og vokset i Danmark, og jeg er softwareingeniør på 3. år nu, og mine forældre og min mor, hun er, eller min mor og far, de er begge fra Persien af, mens min mor, hun er ulært frisør, mens min far, han er ufaglært, men han har rigtig meget stor erhvervserfaring inden for arbejdsmarkedet, lige fra tømrer til at være snedker, til at være noget mekaniker og arbejde med CNC og så videre. Så han har rigtig meget stor erfaring inden for arbejdsmarkedet. Føler du dig som en fremmed fugl? Egentlig ikke, det gjorde jeg ikke. Fordi at den måde, som Aalborg Universitet fungerer på, det er jo, at man skal samarbejde med hinanden for at kunne lave projekter. Og det sjove er jo, at da jeg startede på Aalborg Universitet som softwareingeniør, så var det jo, at jeg tænkte, at der er dog rigtig mange, som har den samme interesse som mig. Og det var mega fedt jo, altså vi havde den samme passion for computere. Og vi havde en samme passion for at kunne snakke omkring tingene, og det var sjovt at, at snakke med andre og se andre, hvordan de havde det med computer osv. Og det sådan tror jeg også, det kommer til at være for mange, som har en passion for et eller andet hobby eller en eller anden fag, som de gerne vil lære mere omkring. Når de tager på universitetet, så møder de mange andre medstuderende, som har den samme interesse, så jeg tror, man kommer til at falde sig godt tilpas. Jeg følte mig ikke som en fremmed fugl. Var der en bestemt form for undervisning, der passer dig godt? Det er sjovt, du nævner det, fordi at en person, som hedder Hans Sytte, som er lektor for Instituttet for Datalogi på Aalborg Universitet, han har kommet med en ny måde at lære på, som hedder at bruge pencasts, hvor han laver en decideret video, hvor han skriver på en tablet, i stedet for at han bruger tavlen eller bruger PowerPoint-præsentationer, til at lave de her kurser her. Og det synes jeg faktisk var i hvert fald et velfungerende eksperiment, han lavede. Og jeg vil gerne have set flere af dem, hvor der er videoer inkluderet i de her sociale undervisningsformer her. Og I kan prøve at se linkene til hans blog, han har lavet faktisk. Der står der meget mere omkring ham, så I kan tjekke ham ud, hvis I gerne vil have noget fra ham af. Og en anden måde, som jeg synes, jeg lærer rigtig meget på, det er, at man snakker sammen med andre, eller at man prøver at snakke, eller involvere, lære noget mere, hvis man har spørgsmål til noget. Og det kommer jeg lidt senere ind på, men jeg synes, at jeg er en person, som spørger rigtig meget ind til forskellige ting, fordi at jeg synes ikke, at bøger, i hvert fald, de hjælper særlig meget til min indlæring, mest fordi at jeg ikke kommer til at lære så meget fra bøgerne af. Jeg lærer mest ved at snakke sammen med andre og få respons fra andre, eller ved at lave opgaverne sammen med andre, og ved at se på videoer, hvor at eksemplerne kommer til syne. Så ja. Betyder det noget, at du ikke kunne få så meget hjælp fra dine forældre? Nej, det betyder ikke særlig meget, mest fordi, at når nu jeg er i gang med at bryde den sociale arv, fordi de ikke har haft en decideret universitetsuddannelse, som jeg er i gang med nu, jamen så forventer jeg heller ikke, at de kan hjælpe mig med mine problemer, altså mine universitetsproblemer som sådan, men der er jo så meget andet, de kan hjælpe mig med, altså med at leve som studerende, eller spare så meget som muligt, hvor jeg stadig kan overleve og hjælpe mig på andre vis med at for eksempel at få en lejlighed, eller noget at købe ting til mig, eller komme med tips og tricks til, hvordan man ligesom gør ligesom livet lettere for en selv. Og det synes jeg er fint nok som sådan, altså, men i virkeligheden så har jeg været en sådan rimelig selvstændig person, som godt kunne ligesom
leve for mig selv, hvis det skulle være. Så nej, det betød ikke særlig meget, hvis jeg kunne få hjælp fra mine forældre af. Men jeg snakker jo stadig med dem. Jeg spørger stadig til mine forældre, hvis jeg skulle få brug for hjælp for dem jo. Så næste spørgsmål. Er faste klasser bedre end store hold? For altså, den måde, som jeg synes er bedst, det er, at der er faste klasser. Mest fordi, at da jeg gik på HTX, så var det jo, at vi var elever på cirka 20, eller lidt, det var lidt under 30 stykker faktisk, tror jeg. Hvor at man ligesom kunne snakke mere med læreren. Man kunne involvere læreren noget mere, og jeg tror også, at læreren havde lidt lettere med at håndtere så mange elever på den gang, så mange elever der var. Og der var sådan lidt mere, hvad skal man sige, lidt mere hyggeligt på en måde. Der var mere samarbejde imellem hvad det hedder, eleverne på den måde. Men jeg synes faktisk, at da jeg så tog på universitetet, så var det også, at vi blev delt op. Nu er det så Aalborg Universitet, det her jo, som bruger Aalborg-modellen, hvor vi blev delt ind i nogle grupper. Og de grupper, dem synes jeg er rigtig fedt at have. Fordi at man er sådan en lille gruppe, som man kan hurtigt snakke sammen med, og man kan få så meget erfaring, end at man bare læser en bog, for eksempel. Og, men et større problem, det er også mere, at hvis man skulle spørge om et eller andet til en kursusgang, jamen så er der næsten 100 studerende, medstuderende, som ser på, mens man svarer på spørgsmålet, mens man prøver at stille spørgsmålet. Og som en spørgehjørn, som jeg er, jamen så kommer det måske til at blive et problem, fordi at det kan godt blive interne for dem, som er måske mere begavet end jeg er, som måske også ved allerede, hvad svaret til det er. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal ligesom, hvad skal man sige, tilfredsstille den her trang til at, ligesom at blive spurgt, eller til at spørge hele tiden, fordi at jeg får ikke så meget ud af børnene. Og den eneste måde, jeg ligesom lærer på, det er ved hjælp at spørge, eller spørge andre, eller få hjælp fra andre af, eller at spørge læreren omkring det. Så, men jeg kan bedre lide faste klasser. Bør der være mere projektarbejde? Ja, det synes jeg, der skal være. Den måde, som Aalborg-modellen fungerer på, det er jo, at man også arbejder i projekter sammen med nogle andre medstuderende, som kommer med sådan nogle rimelig forholdsvis virkelige problemer, som man skal løse. Og dem synes jeg, om de projektopgaver, der er, eller projektarbejde, der er, dem synes jeg er rigtig godt, og det er rigtig positivt at se dig at finde sådan en model her. Og dem synes jeg, vi burde have flere af. Og så et sidste spørgsmål. Er det hele denne diskussion bare noget klynk? Klynk og rundkredspædagogik. Lad mig sige den sådan her. Vi lærer på forskellige måder. Nogle kan bedre lide at lære ved at læse en bog og sidde for sig selv, læse i bog, høre musik og så få den information der derfra. Nogle kan bedre lide måske at gå ud og træne sammen med andre og lære på den måde. Nogle kan bedre lide at tingene er lidt mere virkelighedstro, sådan at det ikke bare er sådan en eller anden tilfældig noget opgave, man skal lave, eller tilfældigt projekt, man skal lave, men at det er virkelighedstro, de her projekter, man laver, og at nogen kan bedre også lide at være sammen med andre, for eksempel jeg. Jeg kan bedre lide at være sammen med andre, når jeg vil lære noget, og nu skal jeg forklare, hvorfor. Jeg har en passion for at lære, og jeg vil gerne lære på så mange forskellige måder som muligt, og jeg vil gerne have så mange informationer fra mange forskellige vinkler af som muligt. Så derfor kan jeg også godt lide at se den her information fra forskellige perspektiver af, eller få information fra forskellige perspektiver af. Og den måde, den lærer jeg bedst på, fordi så kan jeg nemlig komme med en objektiv holdning til den her emne, eller til det her fag, som der skulle være. Og så jeg synes ikke, det er noget klynk, det her, den her diskussion, vi er i gang med her. Det, jeg synes, vi skal prøve på at sørge for, det er, at få alle studerende til at få det lettere ved at lære. Og det findes der allerede gode eksempler på i folkeskolen, for eksempel. Der er der nogen, der træner med matematik udenfor, hvor de bruger noget hinkesten, for eksempel. Eller der er nogen, der ligesom løber frem og tilbage og bruger deres krop til at kunne lære matematik. Og ikke fordi jeg synes, det skal gøres på universitetet også, men jeg synes i hvert fald, at man burde prøve at sørge for, at de fleste studerende i hvert fald, de kommer til at det kommer til at lære så meget som muligt på universitetet, i stedet for at man tager til de her, hvad det hedder,
i stedet for at man tager til de her kursusgange og ser på tavlen, og så ser man forelæseren sådan at skrive på tavlen eller komme med en PowerPoint-præsentation. Det synes jeg ikke er særlig spændende. Også selvom man prøver at gøre det spændende, så nej. Men jeg synes, man burde prøve at gøre det lidt mere interaktivt med folk. Og et andet godt eksempel, det er et kursus, som hedder databasesystemer, hvor at hvor hende, hun har kommet med en hun har kommet med sådan nogle quizzes, hvor man skulle faktisk hvor man havde en fjernbetjening i hånden, og så kommer man med quizzes, hvor man skulle ligesom i Hvem er millionær svare på nogle spørgsmål og så se, eller trykke på den svar man synes der var rigtigt. Og så var det at man bagefter kunne se hvem der havde flest rigtigt. Og den synes jeg var en rigtig god model. Og det synes jeg også man burde have flere af. Men igen, det er sikkert ressourcerne, som ikke er gode til det, men jamen, jeg synes i hvert fald, at det er nogle gode anderledes modeller, i stedet for at man sidder på tavlen, i hvert fald, eller man sidder på stolen og ser på tavlen, og ser læreren skrive på tavlen. Det er ikke særlig spændende i hvert fald. Så ja, så lad mig komme med nogle positive og negative oplevelser med det her. Som jeg snakkede om før, så er det jo, at vi lærer på forskellige måder, og jeg vil gerne have muligheden for at måske at kunne lave studiegrupper måske. Jeg har ikke lagt mærke til, at der er nogle studiegrupper faktisk, som er ligesom lige så lidt ligesom lektiecaféer, der er på eller det hedder på i folkeskolen og på noget hedder gymnasiet. Der synes jeg ikke, der var så mange studie der, eller lektiecaféer som sådan, men jeg vil gerne have haft en eller anden form for noget studiegruppe eller en eller anden form for hjælp fra andre af, som ligesom kunne hjælpe en med de her fag, man har problemer med, eller den måde, man har lært på, som er måske forkert. Et rigtig godt eksempel, for eksempel, det er, at der er den her lektiecafé, som hedder Matematikcenter, som er en gruppe studerende, som, eller gruppe unge faktisk bare, som har frivilligt valgt at undervise i matematik, for dem, som har brug for det. Og jeg er en af dem, som er frivillig medhjælper til at kunne lære andre folk matematik. Og det synes jeg faktisk er rigtig fedt, at jeg gør sådan noget her, og jeg har stor respekt for det. Mest fordi, at, lad mig komme med en oplevelse faktisk, fordi der er en elev, eller jeg er en elev, som går på 6. klasse allerede. Han er allerede interesseret i at lære så meget matematik, at han er i gang med at lære noget omkring funktioner, og han går i 6. klasse, skal det lige siges. Han lærer allerede omkring funktioner, og han lærer allerede omkring cosinus og sinus, og det synes jeg er ret imponerende. Og jeg var selv sådan dengang, jeg var rigtig meget interesseret i at lære hele tiden, og problemet var, at der ikke var muligheden for, der hvor jeg boede i Midtjylland, så var der muligheden for at kunne få den her, den her ekstra viden, jeg vil gerne have haft. Og det synes jeg er synd, faktisk. Fordi man er nødt til at selv at ligesom ud og finde det her, i stedet for at læreren eller nogen andre måske giver en tilbud, eller reklamerer, eller nogen andre reklamerer for det. Men det synes jeg er synd for folk som ham, som gerne vil lære hele tiden, men der ikke er så mange muligheder for det. Så ja, det er i hvert fald noget, jeg gerne vil kommentere på. En anden ting, som jeg gerne vil kommentere på, det er også, at som er også lidt en baggrundshistorie omkring den her ligesom videregående uddannelse, jeg er i gang med nu, det er, at lige nu, så er det, at jeg har gået på Aalborg Universitet som softwareingeniør i 3 år nu, og fordi, at jeg ikke har bestået et fag, som hedder algoritmik og datastruktur, så kan jeg ikke fortsætte på 6. semester, som skulle være her i sommer, og få min bachelor på den måde. Og det er også fuldstændig helt fint. Så derfor så kan jeg ikke fortsætte på 6. semester, og nu er jeg nødt til at ligesom for 5. gang nu at få lov til at at søge om dispensation for at få lov til at tage eksamen igen i algoritmer og datastrukturer. Og det er jo fuldstændig fint, at de ikke vil lade mig bestå, fordi det giver god mening. Altså, hvis du ikke kan bestå i 3. semesters fag, så synes jeg heller ikke, man skal bestå bachelorprojektet. Men jeg synes måske, at der skulle være nogle bedre muligheder for at få hjælp til det. Og nu snakker jeg ikke om eksamensaks overhovedet. Jeg snakker om at få bedre muligheder til at lære de forskellige ting, i stedet for at man bare sidder
og ser på tavlen og bliver lært på tavlen ved at skrive og ved at se på PowerPoint. Eller se video for den sags skyld. Jeg vil gerne have haft en eller anden form for studiegruppe, eller en eller anden form for, hvad skal man sige, nu er det jo igen frivilligt det her jo, men at nogle folk hjælper en med de problemer, man har haft på universitetet, en form for mentor faktisk. Og der er allerede en mentorordning, mener jeg, nogle steder, hvor man kan tjene penge på det faktisk, som hjælper en med at ligesom komme bedre frem i livet og bestå de her eksamener her. Men det sjove er, at der ikke findes sådan nogen der. Og jeg vil med glæde med lave sådan en form for studiegruppeordning, hvis det skulle være. Det vil jeg sagtens lave for alle dem, som gerne vil. Men jeg mangler bare en eller anden form for ligesom, lige en kickstart på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal, hvor jeg skal starte fra. Hvordan jeg skal lave den her studiegruppe. Men jeg synes, man burde lave sådan en, hvor at folk ligesom kunne samles et sted, hvor at folk kunne få hjælp til de her problemer, der var. Så ja. Det var sådan set det, tror jeg. Og hvis du har nogle spørgsmål, eller et eller andet, du gerne vil kommentere på, så skriv endelig til mig på, på min e-mail, som kommer linket ned i beskrivelsen. Ellers så kan I kontakte mig på Facebook, som også er linket ned i beskrivelsen til. Og I kan også, skrive til mig via YouTube. Og så jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her video. Og vi ses til næste gang. Peace!